Hej, skytte. Så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til skytte, sol, måne og ascendant. Og jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendant tegn, fordi mange måneder vil de altså resonere mere, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så vil jeg lige benytte lejligheden til at takke Energiernes Hus i Avning ude på Djursland for det fantastiske arrangement, som de havde booket mig til her i januar måned. Er du ikke bekendt med Energiernes Hus, så vil jeg anbefale dig at gå ind og tjekke deres side ud inde på Facebook. Det er en sted for alternative behandlere, og der er simpelthen den lækreste energi. Men kig forbi, det fortjener de i hvert fald. Jeg starter med at fortælle, hvordan energierne ser ud for skytten her i februar måned. Og du har fået kortet 15. Det her kort. Så der er altså enten et budskab, du skal levere til en anden person, eller også vil du modtage et budskab. Det her budskab, det kan være en sms, en mms, det kan være en besked på Messenger, Facebook, e-mail, ja, yeah, you name it. Det kan sågar være et brev med posten. Det her budskab, det kan være en kærlighedserklæring, fordi vi har rosen, og rosen symboliserer kærlighed. Men det kan også være en kontrakt, en arbejdskontrakt, en boligkontrakt, en skilsmisse. Det kan være papirarbejde i alt almindelighed. Se, hvordan det resonerer på dig. Så har vi de her fugle i baggrunden, og fugle symboliserer simpelthen det her netværk. Og i det her tilfælde, der har jeg altså sådan en fornemmelse af, at du skal ud og finde noget netværk. Du skal ud og udvide dit netværk her i februar måned, eller dit netværk vil blive udvidet i februar måned. Du er mindset, du ved, hvad du gerne vil opnå, og du gør alt, hvad du kan for at komme i mål med dine projekter her i februar måned. Du tager en beslutning om, at du er på vej videre. Der skal ske noget nyt. Du går fra den situation, du befinder dig i. Måske kan det være en konflikt på arbejdet. Det kan også være, at det partnerskab, du befinder dig i, simpelthen ikke er det rigtige længere, og du så pakker dine ting og rejser nye veje. Det kan være, at du tager på en ferie længere væk, men det korte af det lange, det er, at 8 bager handler om at rejse sin vej. Det handler om at forlade den situation, som man befinder sig i, fordi den er uholdbar, for at gå nye veje. Så du skal i den grad søge nye veje. Jeg ser altså også 3 ryg her i februar måned. 3 for forandringsprocesser. Det kan være, en forandringsproces kan være, at man tænker over, at der er noget, man gerne vil gøre. Noget, man har tænkt over længe. Men så tager du skridtet videre og rent faktisk beslutter dig for at handle på det. Du beslutter dig for at lave noget research, lave noget søgen på det her. Det kan være i forhold til bolig, eller kærlighed, eller arbejde. Ja, yeah, you name it. Det kan omhandle mange ting. Og det sidste ryg, der udfører du det altså rent fysisk. Så der er altså 3 forandringsprocesser. Vi har altså også måneformørkelsen heroppe. Og det betyder, det betyder altså, at du altså ikke er helt i kontakt med din intuition. Så husk at mærke efter, hvad er det rigtige for dig at gøre. Vælg de beslutninger, som føles rigtige inde i dit hjerte i forhold til din fremtid. Det er utrolig vigtigt at sige. Og så kan jeg ikke lade være med at se, hvordan stjernerne de glinter
Så der er virkelig også budskaber til og fra universet af. Universet ønsker i den grad at hjælpe dig i den proces, som du befinder dig i på nuværende tidspunkt. Der er et valg, du skal træffe, og det er ikke et specielt nemt valg. Tingene har ligesom kørt lidt i ring for dig. Du har følt dig sat lidt på spidsen. Hvad er det for en retning, du skal gå? Der er mange følelser i den her sag. Når vi har to mønter, så er det ofte en beslutning, der omhandler vores økonomi eller helbred. Så måske du går og overvejer, om du skal tage på en rejse. Måske du går og overvejer, om du skal tage orlov for dit arbejde, og så tage ud og lave noget hjælpearbejde ude i verden. Men det kan også være, at det er andre ting, du skal træffe beslutninger omkring i forhold til din økonomi. Det kan være et skift, det kan være i forhold til at sige ja tak til nogle nye arbejdsopgaver. Men det korte af det lange, så føler du dig altså lidt på Lars Tyndskids mark, og det er lidt svært for dig at finde ud af, hvad er det egentlig, du har lyst til. Og du vejer lidt rundt i dine beslutninger, og tingene kører lidt i ring for dig lige nu. Som sagt, som jeg startede med at sige i forhold til de 8 bærere, husk at mærke efter, hvad er den rigtige retning for dig. Og du har 8 bærere, og 8 bærere handler om at flytte sig, så der bliver... At februar måned bliver måneden, hvor du træffer det her valg. Så har du fået magikeren. Magikeren kommer og skaber balance i det universelle og i det jordiske. Han hjælper med at opbringe ligevægt i alle de fire elementer. Så du bliver altså bedre til at tænke klart. Du bliver bedre til at formidle det, som du har på sinde. Du bliver bedre til at mærke efter, hvad er det, du føler. Hvordan har du det? Du er mere rummelig. Og så har vi det her med stavene, som handler om at være grounded og have jordforbindelse. Det her med at have styr på sit fundament. Så der er virkelig balance i energierne. Og jeg har altså også lyst til at sige, fordi det ser ud som om, han står med en mistelten i hånden. Så hvis du er single derude, så kommer du sikkert til at kysse nogle frøer her i februar måned. Så held og lykke med det. Vi har træerne i baggrunden. Alle træerne her i skoven. Og de her smukke grønne kroner. Så jeg har også lyst til at sige, at dine energier bliver mere grounded, når vi taler om træer. Træer er, altså jo større rødderne er på træerne, jo mere kan de holde til, når der kommer storm, når der kommer vind, når der kommer regn og vindstød. Og du bliver altså mere og mere i balance, og dit fundament bliver stærkere og stærkere. Så du står altså virkelig et godt sted nu. Du udvikler dig virkelig, men der er virkelig også kærlighed på tapetet til dig. Måske i virkeligheden er du blevet mere omsorgsfuld over for dig selv, og begynder at booste dig selv her i februar måned. Uanset hvad du gennemgår, så er der altså nogle nye begyndelser. Nye begyndelser er generelt temaet her for februar måned for stjernetegnene. Du er det 6. tegn, jeg laver, og sværdenes S er altså en ny åbning. Det er en forbedring rent verbalt, så du bliver altså stærkere i din måde at kommunikere på. Universet hjælper dig med at finde de rigtige ord til en eventuel jobinterview, til en date, du skal på i forhold til et salg, du skal lave. Men du kører i hvert fald med klatten, og der er ingen, der har tvivl om, hvor dygtig du er til det, du laver. Så bliv virkelig ved med det. Og så har du fået... Nå, det er stavenes S.
To S'er ud af fem kort, det synes jeg er meget godt gået. Og stavenes S, det er igen det her med de jordiske energier. Når vi planter et frø, så giver vi det næring og kærlighed, så du kaster virkelig din kærlighed på nye projekter. Og de her projekter, de vokser og de gror. Og det er altså med til at få dig til at blive stærkere i din tro på det her nye projekt. Vi har de orange farver i baggrunden, som symboliserer solen, når solen kommer med glæde, harmoni og lykke. Så der er virkelig positive forbedringer til dig. Der er noget, du brænder for. Du kan næsten se, hvordan pandekagen den brænder i toppen af kagen her. Og der er sejr på tapetet. Der er altså de her projekter, du får sat i gang her i februar måned, de vokser med lynets hast og skaber i den grad vækst til dig her i februar måned. Det allersidste kort, jeg har til dig i denne omgang, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i den her måned. Og du har fået en citrin. Unødvendige bekymringer. Giv slip på den byrde, det er at have bekymringer, ved at give dem til universet og få healing og løsninger. Så husk at tale til universet, hvis du føler dig lidt energiforladt, hvis du mister håbet. Når du kommer til at stå i den her situation, hvor du ikke rigtig ved, hvilken retning du skal gå, så bed universet om hjælp, og du kan tro, du vil få den hjælp, du har behov for. Det var dagens budskab, eller månedens budskab. Jeg håber, du kunne bruge det til noget. Smid en kommentar, hvis du har lyst til det. Del eller like opslaget, det er du mere end velkommen til. Vi ses igen i marts måned til en ny læsning. Tusind tak, fordi du kiggede med. Hej hej.